Hallo, det er Kom Gitter, og velkommen til Fortnite Tycoon, hvor jeg håber, at jeres dag er blevet lidt mere, fordi der er rigtig, rigtig god. Okay, så er vi i gang. Så er vi i gang med Fortnite Tycoon, og så ved jeg godt, der sidder en del af jer, der siger, Kom Gitter, spiller rigtig Fortnite. Spiller rigtig Fortnite. Det er bare overhovedet ikke Fortnite, det der. Jeg ved det godt. Jeg ved det godt, mand. I behøver ikke skrive. Jeg ved godt, det ikke er Fortnite, det der, men vi spiller det. Og ved I hvad? Det her, det er bedre end rigtig Fortnite. Så er det sagt, men jeg har ikke spillet nu, men nu, okay, jeg døde igen. Jo, kalder det bare lige. Det ser godt bort. Det er godt billede der. Det bliver mit thumbnail. Det er et godt billede. Nu siger det bare lige, det her, det er bedre end rigtig Fortnite. Så vi har en tycoon her. Vi må hellere lige komme i gang med den. Okay. Prøv lige at slappe af. 2 sekunder eller der. Kan du slappe af? Okay. Så er vi i gang. Ja, jeg elsker ham der. Og det er sådan en, vi skal klikke på. Det er skønt. Men lad os... okay. Vi kan få det der. Vi kan få en pistol maker free. Det skal vi hjælpe med. Sådan. Nu begynder vi at vælte os i penge. Kan jeg klikke her? Yeah, jeg kan klikke her. Og så kommer der et gun. Er det dig? Der bare står og laver guns. Han står bare og laver. Det er det eneste, han laver. Han laver guns. Lego guns. Alright, så der står admin command. Skal du blink sådan? Kan den blink sådan? Kan den lade være? Okay. Hey, hvad sker der? Så der står, at vi kan samle våben ud på mappet. Så det gør vi videre med. Okay, fedt mand. Så er vi i gang. Det bliver godt det her. Det kan jeg mærke. Det bliver rigtig godt det der. Jeg skal have den her over. Jeg skal have shotgun. Jeg skal vise, hvem der er boss med min shotgun. Hvor mange penge har vi? Hvor står der det? Okay, nej, men skal køre den. Så gider jeg da ikke have den. Den er åndssvagt. Okay, fedt, mand. Så er vi i gang. Okay, vi koncentrerer os om vores tycoon lige nu. Tænker jeg at få nogle væg på den. Lad os prøve at se, hvor er vores penge hen? Er det her vores penge? Er det vores money? Collect your cash here. Yeah, hvor mange penge har vi? Vi har 7.000. Skal jeg ikke komme og sige, at jeg skider med væk. Sådan. Det var ikke særlig meget væk, vi fik for de penge. Fedt, mand. Men vi kan ikke købe. Og den koster helt vildt meget den næste. Gør den her. Boom, crate maker, så kan vi lave kasser. Og lave en kasse. Det er en god kasse der. Lave nogle gode kasser om der. Eller helt vildt god til at lave kasser. Hvor mange penge får vi? 1500 V-Bucks, 1600 V-Bucks. Vi får V-Bucks'er der. Alright, jeg skal med at have flere væk. Hvor det? Path til 200 skal vi også have. Sådan, det kommer til at hjælpe os helt vildt meget. Kan vi få nogle våben, som ikke kan få den der for eksempel? Er det der nogen, jeg kan samle op? Det, jeg tror, det er der nogen, jeg kan samle op. Okay. Jeg har våben! Kan jeg da ikke komme her? Giv mig den der. Det skal man købe! Hold op! Ja, yeah. Nu fortryder du, hva'? Nu fortryder du nok! Fordi hvis der er noget, der er god til, så er det her! Okay, har du endelig skudt den her? Nej, den har den ikke. Okay, fedt! Så hiver han sådan en frem! Jeg vil ikke... Jeg vil ikke... Det er snyd. Han har brugt penge på snyd. Det vil jeg ikke. Det vil jeg ikke! Jeg koncentrerer mig som vores tycoon. Vi skal have flere væk. Vi køber den her. Så kan vi kan næsten købe den der pickaxe maker. Det kan vi, okay. Jeg har en pistol. Yeah! Fortryder nu, at jeg købte en lampe her. Sådan! Skyd af der, mand! Yeah! Vores første kill! Vores første Fortnite kill! Get shrekt! Hvor er din bazooka? Hvor er din stuffen? Explore the map for weapons. De koster penge altså. Skal der ikke have noget? Okay. Hvad med den her? Kan jeg få den der? Den er legendary. Den bliver jeg glad for. Hold op! Hold op! Hold op! Jeg skal den der jo! Stop! Jeg tror ikke, vi kan tage den. Nu prøver vi igen. Jeg tror ikke, vi kan tage den. Jeg tror... Hvad med de her? Kan vi tage de her? Nu er den væk. Okay, jeg er ikke sikker på, at vi kunne få den, hvis det var. Lad os prøve at se. Kan vi købe et eller andet her Fortnite-hacker-ting? Hvad? Det koster Robux. Det koster rigtig penge, det der. Det skal vi ikke have. Hvor mange penge har vi nu? Okay, vi kunne plante for 2.500. Nu venter vi også lidt med. Vi har en del penge nu. Vi har 22.000. Hold nu op med at skyde, kom dit. Hvad sker der? Giv mig lige en chance, mand. Giv mig lige en chance. Okay, men det gør ikke noget, de skyder mig. Fordi det betyder ikke så meget lige nu. Lige nu koncentrerer vi os om at bygge tycoon op. Det betyder, at vi kører den her til 15 milliarder kroner V-Bucks ting. Og så har vi nogle flere penge. Vi skal bruge 10.000 mere nemlig. Fordi herovre kan vi købe Fortnite V-Bucks hacker. Jeg tænker, den også giver penge. Nu prøver vi at købe den. Ja, yeah, jeg tror ikke, den ligger penge. Ja, lige præcis. Så spotter den bare V-Bucks ud der. Den bliver vi glade for. Okay, er der kan vi købe noget her? Personal airdrop, hvad koster den? Den koster også Robux. Er der noget her, der ikke koster Robux måske? Kan vi købe... Jeg skal have nogle bedre våben. De her skraldvåben. Vi ser bare, hvem der er boss, mand. Sådan. Det er svært der. Okay, han har en bazooka. Så kommer vi lige ind for igen. Rolig. Jeg er fortrød igen. Jeg vil ikke alligevel. Slap af. Vi kører nogle flere væk. Vi har 17.000. Vi kører nogle flere væk. Flere væk kan vi altid komme langt med. Kan vi have walls 2. Yeah. Walls 3. Yeah. Så er der walls. Au. Kan man skyde igen den her? Hvad sker der for nogle skraldvinduer?
Gør jeg med. Hold op med den. Du skal godt gå væk med den der. Gå væk. Gå væk med den der. Nej. Nej. Det kan jeg glemme alt om. Det kan jeg glemme alt om. Jeg kan ikke skyde ham jo. Mega snyd, han kan skyde mig. Okay, vi går herover. Vi kan herover. Sådan, han kan ikke ramme det også med. Vi tager nogle penge der, og nu har 24.000. Hvad koster den næste? Extend path 5.000 skal vi ikke have. Vi skal have en dropper med. Au, hold op! Hvordan kom du ind? Okay, jeg har ikke lukket af nu. Get wrecked. Ponytail. Au! Okay, han vandt. 1-0 til ham der. Okay. Han har spillet 10 minutter mere end jeg har. Det betyder, at han er mega sindssyg. Så det tæller ikke. Hvad, vi skal have noget, der... Hvad kan vi købe her, der koster... Kan jeg ikke købe nogle flere dropper eller sådan noget? Nej. Det kan vi ikke. Så skal vi købe alt andet crap her. Okay, så kører vi den. Og vi kører den der til 20.000. Yeah! Sådan, V-Box Hacker 2 Isbis nummer 20. Den skal vi ved, hvad vi har. Den bliver vi glade for. De der... Det er sådan nogle Robux ting. Alt den der, det er også Robux. Er der ikke en eller anden upgrader, vi kan købe? Et eller andet, det kunne være nice. Det kunne være nice. Hvad har vi der? Vi har mange penge. 27.000. Det er også nok penge. Ved du hvad? Så lad os bruge nogle penge på at få købt alt det der hernede. Second floor support. Venter jo lidt med. Perks stand. Yeah, perks. Vi skal have perks. Mystic. Hvad gør den her? Gør den noget overhovedet? Til syden er det ikke. Til syden er det, gør den absolut ingenting. Ja, yeah, perk stand plan skal vi helt sikkert også have. Sådan, det er alle pengene værd. Alle pengene værd. Vi kører den der. Sådan. Nice, vi har købt den. Ingenting. Decorate. Men vi skal have det her. Owner door. Yeah. Så er vi i sikkerhed. Nu er vi. Jeg har lige sagt, vi var i sikkerhed. Og så sker der det der. Lad være med det. Hvorfor kan man skyde ind? Kan jeg skyde? Klop med det. Du har glemt alt om det. Du har glemt alt om det. Au! Hvad er det, de skyder med, som jeg bare overhovedet ikke kan skyde med? Jeg vil også. Okay. Men det gør ikke noget. Det gør ikke noget, fordi vi koncentrerer os bare om at få bygget Tycoon op. Det er det eneste, vi koncentrerer os om nu. Vi kører et skilt. Weapons. Weapon stand. Yeah! Så mad murder knife. Nu sker der med noget. Bare plants skal vi have også af. Lampe. Oh ja, det tror jeg nok, vi skal have. Og den der skal vi helt sikkert også have. Og bare wall 5. Yes! Bare wall 6. Bare wall 7. Giv mig flere væk, mand. Okay, så er vi ikke flere penge. Vi skal have max på væg, og så skal vi have nogle guns nu. Kører den der. Okay, kan vi få nogle guns nu? Vi skal lige have nogle flere væg. Flere væg? Hvor kommer alle de her væg hen? Er der... Hvor er de væg hen? Hold op. De der... Det er ikke en væg, det er et loft, det der. Okay, fedt. Lad os prøve at se. Vi kan købe en... Body swap potion. Hvad er det? Red laser gun. Det er så meget det, vi skal have, mand. Body swap potion. Hvad gør den? Har vi den her? Click on someone to swap bodies. Det skal jeg prøve. Okay, han gav op ham der. Han gav op, da han kunne se, hvor Psycho Keen var. Se, nu er vi en af dem, som har mest på serveren. Ja, ja. Kan vi få de her guns her? Den kunne... Nej, den kunne vi ikke få. Vi fik den der. Au. Okay, så kan vi bare tage hans mad murder knife her. Sådan, mand. Sådan. Vi har gjort det. Vi skal prøve den der body swap. Hallo, jeg skal lige prøve noget. Prøv at stå stille, to skotter. Jeg skal lige... Ja, hvis du lige står stille. Ja, hallo. Jeg har den her. Hvordan virker den? Jeg prøver. Jeg trykker. Jeg sker noget. Ja, den er rigtig god. Okay, kan vi komme ud igen her? Nej, nu har du fanget os ind i dine ting her. Åh, går bare ud her. Yeah, sådan. Nice. Alright, så vi skal have bygget... Nu bygger vi bare den sindssygste Tycoon. Og så kommer, så kommer der folk ind på serveren og tænker, jeg skal lige spille Fallout Tycoon. Og bum! Så har vi bare hele serveren i vores hulehold. Det er det, der kommer til at ske nu. Hvor mange penge har vi? Åh, ja, 79.000. Lad os købe den op. Extend path. Kommer helt sikkert til at være noget sindssygt hop, gør der ikke? Buy plants. Buy lamps. Buy stairs. Ja, hvorfor ikke? Lad os købe nogle trapper. Sådan, vi har gjort det. Buy second floor. Yeah, kommer der til at være noget sindssygt der? Finish path, finske stier, skal vi helt sikkert af. Hattestand, jeg skal have nogle flere droppers. Jeg føler ikke, vi har nok droppers. Jeg føler, at vi kunne bruge nogle flere droppers. Hvor er de henne? Spillet snyder mig. Hvor er droppersen henne? Kører den her nu. Finish path, sådan, vi kører finske path. Det kører vi. Extend conveyor belt, yeah. Pickaxe machine, den har vi ikke penge til. Nu begynder jeg at skinne pickaxe machine. Nu begynder der at ske noget. Vi er stadigvæk kun to på serveren. Hvor er de andre henne? Hvor? De tør ikke komme ind nu.
Åh, de tør ikke komme ind på serveren nu. Okay, vi køber den der. Vi mangler lige lidt penge nu. Sådan, 50 jern har vi nu. 50 af de lange har vi nu. Så vil vi købe den her. Ja. Pickaxe machine. Bum. Ja. Den der, den kommer til at lave alle pengene. Prøv at se der, kommer den der. Pickaxes. Nice. Lige ned i foret. Hvad sker der derude? Hvorfor larmer det sådan? Skal det larme sådan helt vildt? Hvorfor har jeg mistet min penge? Nå ja, jeg mistede vores gun, fordi ham den dræbte os. Alright. Alright. Okay. Nu begynder at ske noget. Okay, hvad for et våben kunne vi godt tænke os? For jeg besluttede for at ofre lidt penge og købe et våben. Vi kører den her, mand. Legendary Assault Rye. Den kører vi. Den bliver vi glade for. Har vi en tår nu? Yeah! Please sig det ikke er sådan en, vi mister. Hey, buddy, hvad sker der? Godt at se dig. Yeah, nu sker der noget. Han har kommet en t-shirt på ham der. Så jeg joinede en ny server, fordi der skete ikke noget på den anden. Der kom ikke nogen ind, og det var bare mig og B2. Og det var ikke lige så sjovt. Så vi har joinede en ny server, men jeg har bygget næsten hele igen. Så der er ikke nogen problemer. Det går pænt stærkt det der. Vi har lavet 100.000 nye V-Bucks at bruge, så lad os købe den der. Hallo. Har vi købt? Hallo. Der kan ikke blive ved med at komme nye. Sådan. Vi har gjort det. Vi har allerede brugt alle pengene. Big wall deck. Vi kører lampen. Sådan, vi har købt lampen. Og så big wall deck. Den kan vi ikke. Damn. Men vi har købt den her nu. Fordi Tom Keen finder sig ikke i noget som helst. Hvis der er noget, vi ikke gør, så er der findes noget. Og det når vi har den her, så kan vi vise folk, hvem der er boss. Og det kan vi med den her. Så vi kører den her. Bliver vi helt... Perk stand. Vi kan ikke købe noget der. Så det er vi super glade for. Sådan, er I klar? Hey, buddy. Yeah. Okay, han står rimelig meget stille. Kan vi gøre noget af det der? Kan jeg få noget for den her? Okay, nu er der plads på serveren. Jeg har gjort sådan, så alle followers og sådan noget kan join mig lige nu. Giv mig den der. Hvad fik vi? Sådan. Så skider der bare med noget. Nu har vi den her. Hvorfor er det, du bare så stille over? Jeg forstår det ikke. Sådan. Prøv at se den der. Jeg elsker den. Den er værd, det der. Hvor mange skud er... vi har garanteret ikke uendelig skud. Ja, den der skal vi også have. Kommer den ned et eller andet sted, jeg kan nå den? Yeah. Okay, så vi har rimelig gode våben lige nu. Du skal ikke lande derop. Sådan, du lander her. Giv mig den der. Nej, hvor blev den af? Det tæller med ikke det der. Den kommer ikke engang ned. Hvordan skal jeg så få den? Okay. Explore the map, tror jeg. Det er det, vi gør. Lad os lige... Vi har... Der er ikke så meget mere bygge, tror jeg. Hvad betyder det? Jeg synes, du er så meget stille. Jeg er ikke sikker på, at du ved, hvordan man gør. Jeg kommer over og hjælper dig nu. Prøv at se her. Man gør sådan her. Døde du ikke det? Hvor sindssyg. Og så døde man. Sådan, vi gjorde det. Okay, vi skal have den her supply drop. Vi skal have los supply droppers herovre. Det bliver vi glad for. Mange. De kan masser af ammo. Så Malte er på serveren. Nisa Sky er på serveren. Hooded Penguin er på serveren. Giv mig den der. Det er den, jeg lige har købt, mand. Sådan den der. Yeah, den er altså god, den der. Hey, buddy. Skal du skyde igen? Du er da med ikke noget. For hvis du skyder igen, så er det hammeren falder. Lad os prøve at se. Det er noget med, at man kan skyde sådan gennem væggene. Hvis man går helt tæt på, er det sådan, man gør? Prøver vi lige. Hey. Godt se dig. Skal ikke rigtig noget. Okay, det gør det. Nej. Malte 25.5, hvad sker der? Så danser han også. Det hedder man med snyd. Men se, jeg mister ikke mit stof. Okay. Så nu tror ham, at den ene tror, det var den anden, der skød. Jeg kommer med den her nu. Vi har også den her. Bare vise, hvem der er boss med den her. Au. Hold op med at skyde med den der går ondt. Hold op. Sådan. Kan jeg tage den der? Nej. Okay, den her der er ret fed. Der er de snyd, det der. Mega snyd. Okay. Så supply drops, det er gode at tage, og man mister ikke sit stof, når man dør. Endnu bedre. Jeg kan lide det. Lad os lige se, hvor mange penge har vi nu? Vi har sikkert 1 milliard million. Vi har 428.000. Det er også en slags penge. Så lad os købe alt, hvad der er hernede i undertekst. Nu bygger vi hele tycoonen. Vi køber lampe. Check. Lampe købt. Vi køber big wall. Kom væk. Big wall decorations. Yeah. Dem er vi glad for. Og så kører vi dem her. Sådan der. Vi kører den der. Laser gun. Og sværet, det skal vi også have. Det er totalt Fortnite-agtigt. Og den der, er den god, tror jeg, den her? Det lyder eddermame ikke god. Der slår den brudt hver gang. Okay, Poison Hawk. Ja, den skal vi have. Ja! Gør noget!
Er du der stadig, så der med den her frem? Mega fedt, den bliver vi glad for. Det er jeg sikker på, at vi bliver glad for. Så mangler vi nogle ting. Kører vi, kører lampe til 5.000, kører vi. Vi køber blander til 10.000. Hvorfor skulle vi ikke ville købe blander? Altså, det kan jeg ikke se nogen grund til ikke at købe. Og lampe her kører vi også. Trapper, yes sir. Vi køber flere planter. Og flere lamper. Det er en lampetakun der. Det er en plante. Hvor bliver min hårkage? Hallo? Hvor er du henne? Hvor er min ørn henne? Den er væk. Okay, vi kører det her. Finish pass, det kører vi helt sikkert. Vi kører det her. Ja, yeah, der kom den, mand. Det var sikkert bare lige ud af bladet. Den var så meget lige ude at vinde over en eller anden. Du er så sej, mand. Du er så sej, ørn. Jeg elsker dig. Du behøver ikke engang... Okay, vi kører et musikral her. Det skal vi ikke have. Flying Cloud. Den der skal vi helt sikkert af. Vi kan ikke have mere stof. Nej, vi har ikke plads til mere stof. Nej. Jeg kan ikke åbne mit inventory. Kan jeg smide noget af det? Jeg ved ikke, hvordan vi smider noget af det. Ja, okay. Slap af. Jeg tror ikke, vi kan smide noget af det. Hvad nu, hvis jeg siger reset character? Mister sådan... Hvis jeg ikke mister noget af det... Så okay, det gjorde... Okay, vi har stadig det, vi havde supply dropsene. Må være det, ikke? Det er også fint nok. Det er også fint nok, fordi vi skal have... Vi skal have vores ørn. Ørnen skal vi helt sikkert have. Ørnen bliver, at vi kommer til at være glade for hele tiden. Vi skal have ørnen, og vi skal have tæppet, så vi kan komme rundt. Fordi så kan vi vise, hvem der er boss, uanset hvor vi er henne. Hvor mange penge har vi? Vi har ikke flere penge tilbage. Så giv mig lige min penge. Giv mig lige min penge. Thank you, 300.000. Bum, easy peasy. Lad os skyse. Giv flere planter. Yes, skal vi helt sikkert have. Sådan, flere planter. Bliver altid godt. Kan vi komme herop? Det er en farlig trappe der. Hvem er det, der skyder sådan? Walls, det er finish walls. Vi kan finske vægge. Dekorere væggene. Dekorere de finske vægge. Ja, det skal vi have. Og tag også, skal vi også få. Skal vi også have. Sådan. Og flere lys. Åh, det koster mange penge. Hvad kan vi gøre her? Vi kan jo hatte eller hår. Ej, nej, se nu der. Skal aldrig tage de der hatte på. Det er så dumt. Det er simpelthen så dumt. Hvad kan vi gøre her? Morph stand. Ja, yeah, skal vi have queen skin. Det er så dumt. Det er dumt. Nu siger jeg det bare lige. Det der, det ser altså dumt ud. Vi kører den her. Fordi nu er vi fuldstændig uovervindelige i Fortnite Tycoon. Nu prøv at se her. Hallo. Nu tager vi den her frem. Og så flyver vi lige så forsigtigt. Lige så forsigtigt. Okay, lige så forsigtigt. Nu kommer ikke dronningen. Nej, det var ikke det, jeg ville. Woo! Sådan. Nu kommer isdronningen. Hvem har ikke lukket? Han har ikke lukket sin tarkuna med over. Hvad er han til at fortryde? Hey, buddy! Hallo? Fart ikke døde, du! Sådan. Sådan. Og så tager jeg bare mit magiske flyvende tæppe frem igen. Shoo! Og så døde vi. Hvorfor gjorde vi det? Det tillader jeg med, ikke? Det giver da ikke nogen mening. Et flyvende tæppe er altid sådan lidt spændende at hive frem. Hvorfor er det, du bare står stille derovre? Jeg føler lidt ikke rigtigt, du er med. Nisa Skov. Jeg føler ikke rigtigt, du gør, du yder en indsats. Jeg føler ikke, han yder en indsats for, at det bliver en god og fair kamp. Der. Så er der tomathoved herovre. Yeah. Du kan bare hoppe alt det, du ved. Skal der ikke noget. Hvor lader jeg? Jeg var lige ved at genlade. Det tæller mig ikke. Det tæller ikke, når jeg er lige ved at genlade. Du skal ikke danse hver gang, du dræber mig. Det var stress. Okay, nu tager vi med den her. På lang afstand. På lang afstand. Sådan. Det er godt, det der. Ja. Sådan, mander. Kortet er jo sådan rimelig stort. Man kan komme alle mulige steder hen. Sådan, vi kan komme hele vejen derover og... Okay. Snyd eller ikke snyd. Han danser igen. Han dansede igen. Jeg er ikke fan. Jeg er ikke fan af det der danseri. Men han, altså, man kan ikke bare dræbe Komkin og så danse samtidig. Det synes jeg, det er lige groft nok. Det vil jeg altså sige. Er der mere, vi mangler at købe? Fordi så skal vi have det. Så er det nu. Hvis der er mere, vi mangler at købe, så er det nu, vi har chancen. Nissa Skiv har ikke rigtig gjort noget. Okay, hvad kan vi ellers få heroppe? Vi kan købe Money Man Skin. Ja, det er bedre i hvert fald end den der isdronning. Sådan. Money Man Skin. Hvad skal vi have af flotte hatte her? Yeah, den her matcher jo. Hvorfor sidder den deroppe? Jeg skal... Okay, nu kører vi bare alle. Nu skal vi bare det hele på. Vi skal bare det hele på nu. Så det, hvis én ting ser godt ud, så ser to ting dobbelt så godt ud. Sådan. Så kører den. Og vi tager også det der. Kan vi tage begge to på? Okay, man kan kun være det ene. Det ser godt ud der. Det ser godt ud det her. Så tager vi den her på. Så fløj vi lidt. Hvad sker der lige nu? Vi sidder fast et eller andet sted. Kan vi? Sådan. Vi hopper fri igen.
Vi hopper fri igen, og så skal vi ud og lave ballade nu. Isdronningen er på balladejagt igen. Vi er så meget ude på at lave ballade nu. Er der ikke mere, vi mangler at købe, vel? Vi købte hele tankkuglen. Meget fint lille tank... Oh. Sådan, venner! Og så tager vi det der frem, og så flyver vi mod det uendelige Udi! Åh, nej. Hvorfor? Nej, den er ikke engang stået... Okay. Okay, vi gjorde det. Vi gjorde det. Det er heldigvis, at vi har min kjole på, så vi kan dale langsomt ned. Men hvis I godt kunne lide den her lille, hyggelige tycoon, så kan I vise det super godt ved at smide likes og eller kommentarer på videoen lige nedenunder. Jeg ved godt, det ikke var det rigtige fordrag. Det behøver I ikke skrive. Det var det bedste fordrag, vi har spillet indtil videre. Tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, I meget vil ses i næste video.